Er du ikke lidt nærtænde lige nu? Slap nu af, det var jo bare sagt i sjov. Men du ved jo godt, med hver eneste fiber i din krop, ja med hele dit energifelt omkring dig, at der ikke er ret meget, der bliver sagt i sjov. For du mærker intentionen. Ja, du føler hensigten med budskabet, der netop er blevet afleveret. For den energi er der bare ikke ret mange, der kan skjule for dig. Og hvis du en sjælden gang vælger at sige fra eller søg opbakning fra en ven eller en kollega, ja så står du oftest i en situation, hvor det igen er dig, der er problemet. Fordi du er den sure, nærtagende, asociale, utilnærmelige kollega, der sidder og gemmer dig over ved vinduet, hvilket forresten også er et problem, for du kan ikke filtrere alt det, der foregår der uden for vinduet fra. Du er konstant forstyrret og bombarderet med udefra kommende impulser impulser, der slet ikke har noget med dig at gøre i det hele taget. Du er problemet, fordi du igen og igen afslører de skjulte hensigter. Du afslører den skjulte dagsorden, og du gennemskuer dem på et brøkdel af et sekund, og det er der bare ikke ret mange mennesker, der bryder sig om. Især ikke dem, der får et energibus af verbalt vælte en anden menneske eller en anden person, så de ligger og råder rundt nede på gulvet, for så at man kan træde op på dem og selv blive 15 cm højere. Og det kan være, at det er dig selv, der ligger gang på gang og råder rundt ned på gulvet, fordi du ikke lige så den komme ind fra, fra højre. Og øhm, hvis det er dig og hvis du kan genkende dig selv i det her, så kan det være, at min nye bog den kan hjælpe dig. Og den hedder Rens og beskyt dig selv og dine omgivelser. Og det er en håndbog, der hjælper sensitive med at passe på og beskytte sig selv både på arbejdet såvel som i dit private liv. Og sammen med bogen, der får du adgang til en online platform, hvor der er meditationer og der er videoer, hvor jeg guider dig igennem de øvelser, som også er beskrevet i bogen. Og vi har selvfølgelig også et, et fællesskab på Facebook. Og lige nu har jeg et introduktionstilbud, der gælder frem til den 20. marts, så det er lige en uge mere. Og det tilbud, det er, at du kan købe bogen for 129 kroner, og derefter vil den koste 199 kroner. Og øh, hvis du klikker her, eller der, eller ja, i en eller anden retning, så øh, klik i linket, og så vil du finde meget mere information omkring bogen, og der vil du også kunne læse en anmeldelse af bogen. Så klik ind, og kig ind, og se om ikke den her bog, den skulle være noget for dig. Vi ses. Hej.